Jeg skal sy et craftdyr, en nøglering. Og til det der skal jeg bruge 2 stykker stof, en nøglering, et par knapper, en lille stykke stof, saks, nål og så noget tråd. Og jeg starter med at vælge, hvad for en af de runde stykker stof, der skal være min forside. Og jeg har besluttet mig, at det skal være den her. Så binder jeg en knude på mit tråd, eller mit garn. Så vil jeg starte med at sy det lille stykke stof fast her under det ene øje. Det gør jeg med sådan nogle, jeg kan sige lidt tjuskede sting, der ligesom gør den sådan lidt sjov, den her bagside af under knappen. Hvis du syr lige sting på forsiden, så skal du sy skrå sting på bagsiden. Så lige hæfter stoffet sådan lidt løst og tjusket. Så kommer det til at se sådan her ud. Så stikker jeg op fra bagsiden i midten af stoffet, og så skal jeg lige finde ud af, hvad for en af knapperne. Jeg tror, jeg skal have den røde på. Oven på stoffet. Så syr jeg den fast. Med et par sting. Og så tænker jeg lige fortsætter over til det andet øje. Og der laver jeg et kors eller et kryds med mit garn. Så går jeg op i midten af krydset, og så syr jeg den anden knap på som et øje. Det kan godt være, at den lige sådan skal sidde lidt skrå. Og gør jeg lige et par gange. Syr den godt fast. Og hæfter på bagsiden. Laver en lykke og putter tråden ind igennem lykken, så den holder. Og så klipper jeg inden over. Så har jeg 2 øjne på dyret. Så skal jeg have lavet en mund. Jeg vælger, at munden skal være lyserød, så jeg finder noget garn, jeg har her, og slår en knude. Og så starter jeg med at lave sådan nogle lidt dobbelte sting. Jeg kører dobbelt lænd så langt hen, og halvt så langt tilbage. Dobbelt så langt hen, halvt så langt tilbage. Så garnet ligesom kommer til sådan at dække. Dobbelt så langt hen, halvt tilbage. Og så vil jeg godt have lavet nogle modsatte sting. Sådan at det ligner, at dyret det har sådan lidt nogle hugtænder. Eller sådan en mund. Jeg ved ikke lige, hvordan jeg skal forklare. Sådan der. Lidt eller det der. Lidt skævt. Det må det godt være. Og så hæfter jeg igen. Ind i lykken. Og klipper den resterende tråd over. Så har jeg fået syet forsiden. Nu skal jeg have syet nøgleringen fast på bagstykket og lige lidt hår. Og det gør jeg på bagsiden af bagstykket. Det kan også være, at du ikke har en bagside, at det er det samme. Og så syr jeg nøgleringen fast, båndet fast med et par sting. Og så oven på det, der kunne jeg finde på at lime håret. Eller også så sy det fast med et par sting. Og fordi det er skind, så kan det være lige lidt genstridigt. Men det går nu meget godt. Så jeg syr det fast med et par sting. Så det her, det er bagsiden. Så nu putter jeg forside og bagside sammen.
Og så skal jeg til at sy de to sammen. Og det gør jeg med sådan nogle knapnålesting. Nej, de hedder knaphulssting. Det vil sige, at jeg syr rundt om kanten. Jeg lader ligesom en tråd gå på ydersiden af kanten. Så laver jeg et sting ned og fanger tråden, så der bliver sådan en lykke. Og det gør jeg hele vejen rundt. Indtil der er en lille åbning. Så der kun er en lille åbning. Nu håber jeg lige, at min tråd den er lang nok. Og så skal jeg have en ny. Så kommer tråden ligesom til at ligge i kanten hele vejen. Og jeg skal lige have lidt mere tråd. Det vil sige, jeg hæfter den her. Det kan jeg sådan gøre herinde. På bagsiden. Lige hæfter den. Og så kan jeg stoppe den ind, fordi den har jeg ikke brug for at klippe, for jeg har brug for noget fyld lige om lidt. Så den skal alligevel fyldes ud. Så binder jeg en knude igen. Og propper den her snor ind. Og fortsætter. Så kommer den op her. Nu er det sådan, at jeg har en lille åbning. Og i den lille åbning, der tager jeg lidt, hvad jeg nu har. Stofskråt, garn. Det kunne også være vat. Og det kunne også være fyld til bamser. Og så propper jeg det ind. Og det var også her, jeg kunne putte mine positive emotioner ind. Hvis jeg nu havde skrevet glæde på et lille stykke papir. Et stykke stof, så kunne jeg proppe det ind her. Og sådan finde ud af, hvor meget der skal være herinde. Sådan at det passer til, hvordan du synes, at kraftdyret det skal være. Og tykt det skal være. Og så skal du til at lukke. Der er stadigvæk lidt hår her. Så skal jeg lige holde lidt øje med. Så bliver jeg bare ved med at sy de her knaphulssting. Og nu skal jeg så sy hen over mit bånd. Det vil sige, jeg syr igennem båndet. Prøv at holde styr på håret. Så jeg syr igennem
Og så stikker jeg igennem i toppen af kanten. Men nu er der ligesom et bånd i vejen, så jeg skal ligesom lige have fanget det. Og det gør jeg en gang mere. Syr igennem. Og gennem toppen her. Og fanger en lykke. Sådan det kommer til at se ens ud hele vejen rundt. Og så til sidst, så fanger jeg lige den her startlykke. Og så skal jeg have hæftet. Det gør jeg ligesom de andre gange. Jeg laver en lykke. Kører igennem lykken. Og så kan du gøre det, at du ligesom stikker nålen et eller andet sted hen og ud på en side. Og så kan du klippe din tråd her. Ja. Yeah. Godt være det her hår lige sådan skal stusses en lille smule, synes jeg. Det var lidt, der er blevet dreadlocks på det.